Har du en Kai Boysen-abe, som har mistet sin arm eller sit ben, så kan du hos os købe et reparationssæt, så du selv kan skifte. Her i videoen vil vi vise dig, hvordan det skal gøres. I sættet finder du alt, hvad du skal bruge. Der står en udførlig vejledning på papiret, og jeg har valgt i dag at bruge nogle remedier, som vi ofte har derhjemme. En saks og en stiftblyant. Jeg tager snoren ind i elastikken og samler på midten. Fører elastikken igennem den ene arm. Og så skal elastikken trækkes igennem armen. Man skal hive lidt til. Således skal man se elastikken på begge sider. Så skal jeg bruge mit meget lille søm og igennem toppen, hvor der lige er et hul. Og det er her, min stiftblyant kommer ind i billedet. Så er den trykket helt igennem. Jeg tager snoren og fører den igennem æben. Og nu skal jeg have den anden arm på. Og det er her, jeg så bruger min skruetvinge. Derhjemme vil man jo så bruge ofte et dørhåndtag for at binde det fast. Man kan simpelthen ikke hive hårdt nok, hvis man ikke har noget at binde den fast i. Armen køres helt fast til kroppen. Man hiver godt til, så elastikken lige kommer til syne på den anden side. Så skal vi bruge et af vores små søm igen. Og vores stiftblyant. Så kan vi tage snoren af. Klipper. Og så kan vi faktisk hive snoren ud. Og så har vi en intakt abe.